Det var dejligt. Sikke en fin velkomst. Vi vil gerne synge en lille halv time for jer, og vi vil gerne fortsætte med et nummer, der hedder Glorious. Det er tilladt at danse. Tak skal I have. Nu var der nogen, der dansede, skal jeg lige høre først. Dansede du? Dansede du? Ja. Jeg tror ikke på jer. Ikke et sekund. Den næste sang kan man måske ikke så godt danse til. Men vi vil gerne synge den for jer alligevel. Den hedder Revelation 19. And the
I elsker, når jeg gør det. Tak. Vi vil gerne synge noget mere. Skal vi ikke gøre det? Vi vil gerne synge en sang, der hedder Holy, Holy, Holy. Her må I godt danse. Tak. Kan I holde varmen? Er I sikre? I skal komme herop. Der er masser af varme. Den næste sang, vi gerne vil synge sammen med jer. Det er en sang, der hedder Every Praise. Er der nogen, der kender den? Henrik, du skal ikke gå, du skal synge. Ja, der er i hvert fald 4, der kender den. Kan jeg høre 5? Ja. Syng. Vi bliver så glade. Kan I sige hurra? Hurra! Kan I sige hurra? Hurra! Igen, hurra! Hurra! Igen! Hurra! Igen! Hurra! Fedt, mand. Every praise. Det er ikke en del af teksten.